Der er nogle rød. Nå. Men hej og velkommen til en... Hey og velkommen til Emoji Gaming. Ja, Emoji Gaming. Han er ikke så god til at udtale sit eget navn. Emoji Gaming. Emoji Gaming. Nå, men Jeg er en chest. det er bare lige sådan en lille kortfilm. Jeg får dig herhen. Ja. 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 What the fuck? Nå. Ja. I'm a chest. Ja. He's a chest. He's a motherfucking Ja, chest. vi skal så vise jer noget. Det er fordi, at der har været server ghost på serveren. Se. Lad mig komme herind. Ja, okay. Så, Der er ikke sket en skid her jo. nej, men når man først er herinde, og man er herinde i et stykke tid, så forsvinder det hele. Og Ja. det er kraft. Hvor fuck er du? Ja, jeg gik lige hurtigt væk. Kraft, der er ingen grund til. Altså, han Hvorfor kan ikke gøre det? noget. Han kan ikke... Ja, se, alt er bare lige forsvundet. Det Ja. er ikke kraftedeme ikke normalt, det der. Altså, se, nu har jeg fået blokken. Nej, det har jeg så ikke. That's bad. Så, Det giver ikke nogen mening. ja, alt det her sker bare, alt det her spøgeri er bare sket efter vulkanudbruddet. Ja, fordi den nye opdatering er, der kommer vulkanudbrud. Nu skal vi vise, hvad vi lavede ud af bjerget til sidst. Kan du ikke gå og markere hjem? Jo. Nej, jeg kan give dig fly. Ja. Så. Ja. Dingle. Jeg sidder lidt fast. Jeg er bare flyvet igennem vandet. Au. Ej, nu skete det igen. Hvad sker der? Jeg synes, jeg hører lidt lava. Men altså, det her så vulkan. Vi har totalt meget nakket den for vildt, men før var alt det her. Så. Før var Det alt var et det stort bjerg før, vi skulle fjerne noget lava. Ja. Vulkanudbrud. der. Ja, man kan se en flyvende fucking kiste der. Ja, Hvad er der gang i? flying chest with cactus. Og så har den en lille, Men det var egentlig så det, har vi skulle. den flyvende kiste med sin lille unge. Kan I se? Hvordan? Jeg holder bare en kiste, mens jeg har en kiste på hovedet. Nå, okay. Men det var bare det, jeg fortalte. Så hvis det kan være, hvis der nu sker alt det der, så vil jeg bare advare jer. Hvis alt forsvinder og sådan noget pis, så kommer det tilbage, og det er sikkert fordi, det kommer efter vulkanudbrud, tror vi. Så det er, Ja, det tror vi også. eller det er Det er det sikkert. sikkert. Vi er ikke sikre. Nej, men Ja, det det, tror alt det jeg er i bare hvert sket fald. efter vulkanudbrud, så hvis der kommer et vulkanudbrud, kan I Okay, så nu, Midt i videoen! fuck sker der? Nej, det var ikke meningen det der. Ej, det var det faktisk ikke. Seriøst. Så alt det du ser med nu. Så er det for dig. Det Se, nu kom det igen! Ja. Det er så denne vulkanudbrud. Det I det mindste er har ikke, jeg det er udlagt ikke planlagt. Det er ikke planlagt. Ej, Det, det er det faktisk ikke. den kom. Lad I os vil lige sikkert tro, draine det er den. planlagt, Jeg men drainer det er det ikke. Den kom bare sådan her nu. Jeg drainer den lige. Sådan der. Ja, men det er så sådan en her, der kommer. Sådan en kæmpe Det er kugle ikke så her. godt med at draine den. Ja, så hvis nogen af jeres Så tænker nu ved I, hvordan det sker med de der... tilbage. Nej, vores mur, den er jo væk. Nå, men altså, Ja, vi har bygget sådan en kæmpe mur for at holde vulkanudbrud væk. Men så efter det sidste vulkanudbrud, så gad vi ikke mere. For så troede vi, det var slut. Det var det åbenbart ikke. au. Nå, men ja, det var bare... Nu viser jeg den nye... Sådan der, nu er du også død. Den nye opdatering. Ja, vi hader den en lille smule. Jamen, Jeg selvom gør det i er hvert fald. så pisse meget besvær. Så dengang jeg var dreng, der var Minecraft et survival game. Ja. Og der findes ikke flyvende kister. Hvad fanden? Ja, og afhængighedspotion. Nå, men... Og alt Sådan det der. ser vulkanudbrud ud i opdateringen 1.7.2. Ikke også? Hvad? Jo, det er 1.7.2, ikke? Jo. Der er vulkanudbrud. Og så kan I join min server, hvis I vil. Ja, jump. Jump.isar.dk og isar staves ISAGER. Vi skriver det i beskrivelsen. Ja.
rigtig gerne have joinerne. Så og kommenter, rate og subscribe. Og så håber jeg, at vi ser os næste gang i en ny video. Ses.